Det er Josefine. Hej, skat! Hej. Skal jeg spørge, hvad de hedder? Hej, tillykke. Hej, tillykke. Tak fordi du måtte komme. Ja, tak, det er hyggeligt. Hej. Tillykke med. Og hvad hedder du? Morten. Hej, Morten. Og hvad hedder du? Jeg hedder Søren. Og tillykke, Søren. Tusind tak for det. Hej, hvad hedder du? Camilla. Camilla, tillykke, Camilla. Hej, jeg skal lige have dig med her. Hej, Josefine. Hej, Josefine. Ida Syreko, Ida Syreko. Ja, vi siger dit navn. Hej, tillykke. Hej, Ida Syreko. Hej. Hej. Hvad er dig med dit navn? Hej, tillykke. Hej. Hej, tillykke. Jeg skal lige have dit navn. Tak. Monika, tillykke. Ja, men jeg kan det ikke. Ej, nej, det får jeg bare. Og de er simpelthen bare så glade. De er bare så søde alle sammen. Og så glade. Og du synes ikke, Og vejret er helt vildt godt. Har I givet mad i byerne, eller hvad? Jo, tak skal du have. Tillykke! Tillykke med den. Skynd jer ikke derinde. Tillykke! Tillykke! Tillykke med det. Hej! Hej, tillykke med det. Tillykke, unge mand. Hej. Tillykke. Tillykke med det. Hej. Kom så ind med jer. Det vil jeg faktisk gerne. Og til mig selv. Og så vil jeg gerne have fat i Amalie nu. Fordi mig og Amalie, vi skal ind og styre musik. Et billede. God fornøjelse. I har passet op på jer selv, ikke?